Hej igen, Facebook-venner. Ja, så er det blevet den næste sidste dag her i Tyrkiet. I dag har været en overskuddag med noget regn og sådan, så vi har ikke rigtig fået noget sol. Det har heller ikke været specielt varmt, bare lidt lummert. Vi har trænet lidt i morges, sådan, ja, stille og roligt. Og derefter så havde vi dagen til rådighed igen, hvor de fleste tog med ud at shoppe. Der var det sådan lidt blandet mening om, hvad det blev til. Vi kørte cirka en time, halvanden, for at finde en bazar, sådan et marked med nogle små boder og sådan noget. Men det fandt vi aldrig. Vi fandt kun storcentre med butikker. Ja, det var ikke sådan det helt vildt. Det var fint. Ja. Vi fik shoppet lidt. Ja. Og så skal vi sende 2 hilsner til Danmark. Ja. Din mor har fødselsdag i dag. Ja, det har Tillykke med det, Anne. For jeg har ikke råd til at ringe hjem, så nu får du den her, mor. Tillykke med de 45. Og så til Hanne, holdleder Hanne, som har fødselsdag i går. Dig vil vi også lige sige tillykke til. I morgen, så skal vi spille kamp mod Bronzekamp. Ja, bronzekamp mod russisk hold. Og den bliver også sendt på Eurosport 2 klokken 1 dansk tid. Ja. Så det glæder vi os til. Det gør vi. I morgen aften så er der gala, hvor der bliver overrækt præmier, og hvor man slutter den her turnering af. Så det ser vi også frem til. Ja. Så har vi lige glemt lederen, de spillede mod arrangøren i dag. Ja, det gjorde de. Og kampen til at stå oplevelse, det var nok Henrik. Jamen, det var det. 2 mål. De første 10 minutter, klassespiller. Barca, ren Barca-stil. Ja. Fuldstændig. Sidste 20, der er han færdig. Okay, er det det? Okay.